Jamen, jeg tænker, at jeg kommer her for at få blive oplyst omkring den store problemstilling, der er med kvindehandel. Og vil gerne give mit til at støtte op omkring sådan et arrangement. Menneskehandel er et stigende problem, og han synes, det er vigtigt at skabe fokus på de skæbner, der ikke har mulighed for selv at råbe. Værsgo. Det er rigtig interessant, og det er selvfølgelig en meget vedkommende problematik, og det er jo nogle rigtig, rigtig gode kunstnere. Det er den ene ting, ikke? Men det vigtigste er jo det der med hensyn til at støtte op omkring en stor problemstilling. Ikke? Der kan rykke noget for dem, der ikke har det så godt, som er uretfærdigt behandlet og slavehandel. Så det er jeg meget spændt på. Ja. Det er utroligt flot, at så mange de har bidraget, ikke, også til at få den her aften til virkelig at blive en succes. Jeg kommer fra Reden International med stand her, så altså, som udgangspunkt så forventer jeg bare at fortælle om arbejdet og kvindernes vilkår til en masse mennesker. Og få øjnene op for vores arbejde, fordi heldigvis, kan man sige, bliver der gjort en masse arbejde på det her område for de kvinder. Der er selvfølgelig altid brug for flere ressourcer, men i hvert fald at oplyse folk omkring, hvad der bliver gjort, og hvad man kan gøre. Det er simpelthen et lotteri, vi har, hvor overskud går til People for People. Så vi går rundt og giver folk muligheden for at donere og samtidig vinde nogle rigtig gode gaver. Jeg synes, det er et rigtig godt initiativ, og jeg er glad for, at der kommer mere fokus på kvindehandel i Danmark. Og jeg synes, det er rigtig godt, at de stiller op frivilligt for at støtte sådan en god sag. Kanon. Jeg kan ikke sige meget. Jeg tror folk er gavmilde og søde. Det der dans, det var også fantastisk. Jeg var ved at sidde og nive min veninde på grund af det. Det var virkelig nervepirrende også. Mange af de mennesker, men ser dem ikke. Vi står måske i kø med dem sammen i Netto, og ved ikke, at det er et handlet menneske. Fordi der er jo rigtig mange i Danmark, kan vi se gennem det her arrangement, som ingen frihed har overhovedet. Og så har jeg skrevet alle de her sange om, hvor svært det er, når man har for meget frihed og for mange valgmuligheder, og så kunne jeg gøre det, og jeg kunne gøre det, og var det nu den rigtige beslutning, den her, når jeg også kunne have truffet de her 50 andre. Altså den her ekstreme store frihed, som vi egentlig har. Så det synes jeg egentlig satte tingene ret meget i perspektiv, og derfor følte jeg, at jeg meget gerne ville bidrage til at skabe noget opmærksomhed omkring det her. Det giver sådan lidt en følelse, at man faktisk godt kan gøre noget, og få ikke dårlig samvittighed over, at vi sidder her og har det godt. Men at faktisk aktivt kan være med til at gøre en forskel på nogle af de her forfærdelige historier. Der var ikke noget mere. Det er jo. Men det gik til et godt formål, så det er okay.